Charlie, du ser fuldstændig forfærdelig ud. Gå så væk, Alistair. Jamen dog, er det nogen måde at opføre sig på, efter at gå i krig mod himlen og dødsdømme alle, du elsker? Jeg har nok på hjerte, uden at høre din sadistiske idé om en vittighed. Hvem laver sjov? Du har et fanget publikum nedunder, der venter på at høre, hvilken slags inspirerende forestilling du har planlagt næste gang. Jeg kan ikke. Hvordan kan jeg se dem i øjnene efter at falde dem alle så hårdt? De kom her for at blive reddet, og alt jeg gjorde var at bringe dem mere smerte. Jeg er lige så slem som den grusomste overhager i helvede. Måske værre. I det mindste går de ikke rundt og giver falsk håb. Tja, jeg havde aldrig forventet at se sådan en elendig udstilling af selvhad fra dig. Dig, Alistair. Alt du gør er stå der og smile, mens du kigger på os andre kæmpe og fejle. Jeg ved ikke, hvordan du kan nyde af lidelsen så meget. Bare fordi du ser et smil, skal du ikke tro, du ved, hvad der foregår inden under. Et smil er et værdifuldt værktøj, min kære. Det inspirerer dine venner, holder dine fjender gættende og sørger for, at lige meget hvad der kommer din vej, så er det dig, der er i kontrol. Men det er jeg ikke. Jeg er den længste væk fra i kontrol. Personen, jeg stoler mest på, har løjet for mig i årevis. Himlen nægter at lytte, selvom hvis det gjorde, kan jeg ikke bevise, at hotellet fungerer. Adam har en uovervindelig eksorcist her, der peger lige ved mit dørtrin, og der er intet, jeg kan gøre om noget af det. Jeg ved noget, du ikke ved. Hvad behar? De store skræmmende engle er ikke lige så udræbelige, som de lader til. Hvad er det, du taler om? Bare at du og din lille flok mistilpasset måske har lidt en større chance, end du måske tror. Hvordan? Jeg vil gøre hvad som helst. Hvad som helst? Jamen, så lad os lave en aftale. Du vil have min sjæl? Din sjæl? For guds skyld, nej da. Det eneste, jeg skal have for dig, er en lille bitte tjeneste. Du vil en tjeneste imellem venner. Jeg gør ingen ondt for dig. Hvem beder om det? En tjeneste på gangen af mit valg, hvor du ikke gør nogen fortræd. Til gengæld fortæller jeg dig, hvad jeg ved. Har vi en aftale? Aftale. Nej. Læsetiden. Hvad har du gjort? Slip hende så. Hvad i? Stop. Hvad? Nej, Charlie, hvad sød. Jeg kan fortælle mig, at jeg lavede en aftale med Alistair. Charlie. Slap dog af. Hun ejer stadig sin sjæl. Han gemmer info, der kan redde hotellet, men vi får brug for hjælp. Englerne kan blive besejret, og Carmilla er nøglen. Hvad? Carmilla Carfine? Hun dræbte en eksorcist i den sidste uddødelse. Hun ved, hvordan de kan blive skadet. Men jeg vidste ikke engang, det var muligt. Hvis du gjorde, ville du have fortalt mig? Charlie. Jeg har brug for, at du går til hende. Overbevis hende om at lære os. Hvis hun kan, har vi måske en chance. Med kun os 7. Nej, vi får også brug for Nora. Og jeg ved præcis, hvem der kan hjælpe. Så længe Charlie kan være sit eget charmerende selv. Hvad var det, du sagde om smil? God pige. Charlie, kan vi tale om det her? Vi kan tale om det senere. Lige nu har vi et arbejde at udføre. Er du med os? Så, Alistair og Charlie er lige gået, som om de løb væk fra deres ansvar. Burde vi være bange? Nej. Vi har en plan, men inkluderer at forsvare os selv imod englene. Er du høj? De kan blive dræbt. Ja, en knivdame Camilla Carfine dræbte en. Hvad? Du vidste om det her? Ja. Jeg sagde det til bossen for måneder siden. Han hvad? Hvad? De siger sindssygt hele tiden. Hvordan skulle jeg vide, den her var sand? Bankkontorens scam skabte skyggevæsenet. Se! Hvad er der vigtigt nu, at vi kommer til at have en kamp på vores hænder? Dette hotel er ved at blive det farligste sted i helvede. Og jeg kan ikke garantere jeres sikkerhed længere. Jeg tror stadig på Charlies drøm. Jeg ved, det her sted kan virke. Men ingen af jer tilmeldt jer til det her. Jeg skal lære, hvordan vi kan kæmpe imod. Men når jeg kommer hjem, vi vil alle forstå, hvis ingen af jer er her. Nå, det er jeg ked.